chats. Skal vi ikke give dem en stor hånd? Rocking chats, mine damer og herrer! Vi har jo lyttet til rocking chats, siden vi er bare 4-5 år gamle, så vi kan jo tydeligt huske fra, da vi var helt unge, inden vi begyndte i skolen. Så det er jo dejligt at høre, at de stadigvæk kan det med gitaren og rock and roll. Det spiller ikke fantastisk. Vi kommer lige fra et arrangement i Korsør, så hvis vi ser en lille smule snakker ned, så er det derfor. Men jeg er sikker på, at vi skal få en dejlig aften med 50'er musik. Er I med på det? Rock and roll? Sådan skal det være! Jeg har spillet det her rockmusik, siden jeg var 11 år gammel, så det er jo præcis 9 år siden, jeg begyndte. Alrighty! Og med kort øjeblik med damer her, hvor vi så ud i en god gammel sang fra 1961 af Dennis Shannon. Jeg tror, I kender den. Det er den, der hedder Runaway. Først skal vi lige have mellembølgeradioen væk fra forstærkeren, så er vi også her igen med.